Du kan se hele resultatet linket nedenunder. Hej venner, og velkommen til vloggen. I dag er vi på set med GastroTools. Vores superstar i dag er Thomas Rode, tidligere Michelin-kok. Produkterne ser knivskarpe ud, og vi gør klar til Black Friday-reklame. Jeg spiller kokkeelev i dag sammen med tre andre, der også ser rigtig, rigtig godt ud. Og vi er egentlig klar på set, arbejder med instruktøren i dag. Det skal være intens, det skal være kort, det skal være hurtigt. Og det er bare fucking fedt at være på set. Jeg fik også lidt penge for det, men man bliver rig på oplevelser. Prøv lige. Der, lige så får du lidt mere lys i hovedet, det kan jeg lige. Der, det er godt. Action. Og hvad kan kunderne forvente? Årets skarpeste priser på køkkenværktøj. Bam. Kunderne forvente? Årets skarpeste priser på køkkenværktøj. Bam. Årets absolut skarpeste priser på køkkenværktøj. Alt i alt pissefed dag. Tak GastroTools. Tjek reklamen, selvom jeg kun er med min mund, så bliver det rigtig godt. Hej.